Tusind tak for 800 subscribers, var det fedt, mand. Trummevivl. Det er sgu godt nok for mig. Psst. Når trætheden, udmattelsen og offermindsetet banker på, så er det der, hvor forne bliver skilt fra bukkene. Shit, man, det lyder godt nok amerikansk. Sorry, guys. Jeg skal lige snuppe en kop kaffe, sætte mig ned og høre noget Nick og Jay for at komme ind i en mere dansk tankegang. Hopla. Hvor går man hen, når man er fra en eller anden vej? Og bare rolig, jeg skal ikke til at springe ud som et eller andet Dansk Folkeparti-medlem. Jeg vil bare komme med en lille inspiration, motivation, en dobbelt motivation i en video. Let's go, I har været artige i år. Jeg har nemlig begyndt at stille mig selv spørgsmål. Hvordan kan jeg lave motivationstaler, som er specielt danske? Nu når jeg netop kommer her fra Danmark. Sidst jeg i hvert fald tjekket mit pas. Og hvordan kan jeg så gøre det specielt unikt for jer? For altså, hvis du gerne vil høre en eller anden motivationsguru hoppe rundt og råbe af dig på en eller anden scene, så kan du gå hen til en eller anden video eller tjekke nogen ud over fra USA af. I ved dem, der snakker om grind så hårdt som muligt. Stå op 2:30 om natten. Drik 25 kopper kaffe. Outwork your competition. Alt sådan noget der. Men hvis du gerne vil have en lidt mere afslappet, casual, måske mere relaterbar motivation, så er du måske tunet ind det rigtige sted her. Alt det her motivationshalløj shit vil jeg nemlig gerne gøre lidt med et glimt i øjet, som jeg begyndte at kalde det. Lidt sådan guru-agtigt, hvis I kender den serie. Den der med Simon Kvam, og som Svend Brinkmann har været med til at skrive manuskript på. Budskaber, der rent faktisk er seriøse nok. Måske bare formidlet med mere afslappet, casual, humoristisk stemning. Giver det mening? Og det er lige den første omgang motivation, jeg gerne vil give til dig nu. Hvis du er selvstændig, har et eller andet firma, og gerne vil lave noget kunstnerisk, hvordan kan du gøre det specielt dansk? Hvordan kan du gøre det specielt kulturelt for der, hvor du er lige nu? I hvilket land, uanset hvor du bor lige nu? Okay, det er nok kun danskere, der forstår, hvad jeg siger lige nu. Underlæs am speaking du. Jeg vil prøve at tale tysk, det gik ikke så godt. Din opvækst, hvor du kommer fra, bestemt humor, ting du har oplevet, som man måske ikke vil opleve andre steder i verden. Hvordan kan du smække det ind i din kunst, dit firma, din selvstændige bigshalløj? Men lad os se, hvordan det går her, for der er altså altid et budskab og seriøsitet i alt, hvad jeg siger. Bare gemt i humor og lidt energi. Det jeg kan tilbyde her på kanalen, fedt jeg siger det efter 800 abonnenter var, men det tager altså lidt tid at finde ind til alt det her. På 5. år kan jeg nu snakke om, hvad Mortens motivation måske egentlig er. Og det er motivation, motivationstaler, live motivation. Bare mindre selvhøjtideligt, end man måske er vant til. Og mere relaterbart, noget som du måske kan sætte dig mere ind i, end andre motivationstaler, du måske hører fra blandt andet udlandet. Og når det så er sagt, så vil jeg gerne i dag udfordre din tankegang lidt, skipper. Jeg vil nemlig gerne spørge dig. Jeg lægger lige den her ned, så jeg ikke får kaffe ud over. Min fine skjorte. Genbruger 40 kroner. Hallo mand, der er nogen, der kan her. Jeg vil nemlig gerne spørge dig i dag. Kunne du tænke dig at være en af de 10% bedste? En af de 10% bedste inden for et eller andet felt, der virkelig betyder noget for dig her i livet. For hånden på hjertet vil mange af os egentlig ikke være inden for de 10% bedste. Inden for bare et eller andet. Forfatterskab, filmskaber, forældreskab, sundhed. Fedt mand, så kommer der brænde. Så er vi sgu på landet. Lige 2 sekunder, guys. Tak for. Så vil man sgu mande på landet. Når man bliver mega dødglad over... Når man bliver mega glad over brænde til ens brændeovn. Men altså, hvis du gerne vil være en af de 10% inden for et eller andet område, som jeg kunne finde på at argumentere for, at mange af os godt kunne tænke os, for at give os selv, omverdenen og vores børn det bedste. Så opskriften på at gøre netop det, måske at gøre, hvad kun 10% er vi lige til at gøre. Men hvis vi gerne vil blive nogle af de bedste, i enten Danmark eller verden, i vi 10%, hvorfor lader vi os så distrahere af streamingtjenester, computerspil, sociale medier, kalaha? Okay, det var mærkeligt sagt, det var jeg lige husker at klippe ud. Men vi lader os rent faktisk blive en lille smule dårligere, når manglende overskud og træthed bliver en del af dagligdagen. Og vi så derfor tit begynder at køre på autopilot, og blandt andet begynder at glo på den skærm der i flere timer i træk. Men hvis vi rent faktisk prøver at tænke os lidt om,
og prøvede at koncentrere os om at blive en af de 10% bedste inden for et eller andet felt, vi kunne tænke os, så kunne vi måske komme tættere på det drømmeliv, vi egentlig godt kunne tænke os. Selvfølgelig er det helt okay aktivt at vælge afslapning en gang imellem, hvis du har brug for det, fætter. Så vi ikke bare ender med at gå rundt og blive Arnold Schwarzenegger-robotter alle sammen. Det skal vi sgu nok gøre en gang i fremtiden med alt det AI og Elon Musk, der sker i øjeblikket. Okay, det er en anden snak. Men vælg den der afslapning bevidst for en stund bare, og kom så videre med at begynde at opnå dine mål her i livet. For tro mig, jeg har været der mange gange. Hvor er min kaffe? Alt for mange gange. Kom hjem fra arbejde og simpelthen ikke kunne overskue og overkomme og komme i gang. Kom i gang med at bare tage det første skridt hen imod mine mål. Og så selvom jeg kendte alle skridtene der hen imod, så var det meget lettere at bare ligge der på sofaen og flade ud. Var det ikke? Og se, det er der jeg altså fandt ud af, at min hjerne den er altså sjov. Det fandt de måske ud af for 5 år siden. Hjernen prøver altså nærmere i sådan nogle situationer der. Og sige til mig, at det er at arbejde med mine mål fysisk faktisk er det samme som at sætte en eller anden random podcast, dokumentar eller video på omkring, hvordan jeg kan opnå mine mål i teorien. Hvordan jeg måske potentielt set i teorien kan få, hvad jeg vil have. Og det er her, hvor din boy her i hvert fald har erfaret, at den velkendte sætning virkelig kan se dagens lys gange 25. Nærmest hver eneste dag ud og dag ind. Jeg gør det i morgen. Jeg gør det sgu da bare i morgen. Jeg gør det bare i morgen, mand. Og det skulle i orden at udskyde det på den måde, siger du pludselig til dig selv. Du undskylder det måske med, at livet er så pissehårdt. Og derfor har du nu rent faktisk fortjent at ligge der og chille og flade max ud i flere timer i træk, ja måske en hel dag. Eller også bilder du dig selv ind, at du jo har arbejdet med dine mål i dag ved at se de der videoer og høre den der podcast. Det der, jeg snakkede om før. Psst, men lad mig fortælle dig én ting. Er det der med, at du ser videoer og hører podcast, er det egentlig det, der får dig til at opnå dine mål og blive inden for de 10% bedste inden for et eller andet felt? Eller er det bare forberedelse dertil? For du kan vel se videoer, dokumentarer, høre interviews nok så meget, faktisk nærmest igennem hele dit liv, om hvordan du for eksempel investerer i aktier. Men hvis du aldrig smider bøgerne væk og rent faktisk tager action, kommer i gang med at investere i de skide aktier der, og altså aktivt gør noget, så vil du jo aldrig få nogen erfaring eller noget afkast, udbytte af de aktier der. Undskyld, hvis den terminologi var forkert. Jeg investerer ikke så... jeg investerer faktisk overhovedet ikke i aktier. Ikke siden jeg tabte et par 500 kroner eller sådan noget, da jeg var yngre. Det er altså en mega dårlig taber. Jeg kan bare ikke klare at tabe penge til noget, jeg ikke føler, jeg selv har kontrol over. Og ja, måske er det ikke så smart og trendy at sige nu til dags, hvor det føles som om, at alle, inklusive min kat, skal investere i aktier. Men jeg er ikke her for at være perfekt, jeg er her for at være real. Som en eller anden mega klog filosofagtig personlighed sagde engang. Jeg tror faktisk, det var Lady Gaga. Men altså Sønneke, hvis du gerne vil være kunstner eller finde en kæreste, og hvis du kun læser eller hører andre snakke om, hvordan du måske i teorien kan gøre det der, så kan du jo potentielt set fortsætte for evigt med det, kan du ikke? Og egentlig aldrig blive kunstner eller finde en kæreste, fordi du kun ved en masse omkring, hvordan man måske potentielt set gør det. Og opnå større ting i livet her, især hvis vi snakker om de der skide 10%. Det kræver altså handling. Det er i hvert fald min erfaring. Jeg har i hvert fald fundet ud af, at det ikke nytter noget at gå ud i haven og messe. Der er ingen ukrudt, der er ingen ukrudt, der er ingen ukrudt. Nej, det kræver rent faktisk, at man går ud i haven og fjerner det ukrudt, for at ukrudtet forsvinder. Det kræver, at man tager handling for, at sådan nogle nederen ting, de ændrer sig og forsvinder fra ens liv. Ligesom hvis man vil lave en positiv livsændring, så er du altså på et tidspunkt nødt til at rejse dig og gøre noget aktivt for at se den positive livsændring. Og især hvis du gerne vil være inden for en af de 10%. Men altså helt cool, hvis du synes, det lyder lidt for crazy og stadig amerikansk, det der med at blive 10% bedre inden for et eller andet felt. Så slapper du dig bare af og nyder livet, kammerat. Jeg skal nok lade være med at komme efter dig. Men igen, hånden på hjertet, hvis du ikke endnu er løbet skrigende bort og har gemt dig i en eller anden random busk oven på den her video. Arbejde, familie, kreativitet, aktier, at kunne leve i nuet, at have et godt selvværd, have en god sundhed, at kunne slappe af, Kalaha. Vil du oprigtigt talt ikke være inden for de 10% bedste i Danmark eller i verden inden for et af de felter? Jeg kunne i hvert fald godt tænke mig at blive inden for de 10% bedste til at spille Kalaha. Kæft nogle vilde fester, jeg kunne holde så. Og jo mere jeg tænker over det, jeg tror altså ikke helt det bullshit, det her 10% halløj, jeg er gang i og snakke om. Jeg startede jo med at høre andre coaches fortælle omkring det.
omkring ens forretning og iværksætteri. Bliv de 5% bedste. Stå op om morgenen, vær mega crazy, dyrk sport og alt sådan noget. Men så tænker jeg, det er sgu ikke så fedt det der. Igen det her med, at man måske skal tage det lidt mere med et gram salt her i Danmark. Så hævede jeg det lige til, eller mindskede det, eller hvad? Matematik og mig, ja. Så satte jeg det op ned et eller andet. Så blev det 10% i stedet for. De 10% bedste. Så tænkte jeg, hvorfor i alverden skal det kun være inden for entreprenørskab og forretning og business og alt det der? Hvorfor kan man ikke bare sige det med hensyn til alt i livet? Så prøv lige at skænke det en ekstra tanke. Jeg tror nemlig, mange af os gerne vil være det her, fordi at mange kloge hoveder, og det der har virket for mig også, ikke fordi jeg er klogt hoved, jeg har bare gjort, hvad nogle af de kloge hoveder sagde. Okay, det lød weird. I hvert fald det, der altid har virket for mig, hvad inden man snakker om offermentalitet, mobning, identitetskrise, alle sådan nogle fuck-ting der, jeg har været igennem. Mega ked af det. Måske en lille smule tæt på deprimeret dengang. Ej, det er ikke til at sige. Men mega nede i kuldekælderen, ikke? Det, der altid har virket for mig, udover taknemmelighed, det er udvikling. Det er derfor, jeg gerne vil inspirere med det her 10% halløj, jeg snakker om. Og ja, nu siger jeg det altså, nu når jeg har opnået de her 800 abonnenter, og er tæt på 250.000 visninger. Shit, det lyder crazy, og jeg vil ikke være selvfed eller arrogant. Jeg vil bare gerne være et eksempel på, at den jantelov der måske skal lidt i. Og for at sige, at det er altså tilladt her på kanalen, også af jer, og drømme stort. Så derfor vil jeg nu gerne sætte ord på det her, og vise, at man ikke skal være bange for sine følelser, og komme ud med, hvad man rent faktisk vil her i livet. Jeg, Morten Albur, vil gerne være inden for de 10%, svært med en kop kaffe, de 10% bedste motivations-YouTuber her i Danmark. Og der kom den allerede, fordi man har det der jantelov pisse over sig. Men det vil jeg gerne. Jeg vil være med til at inspirere og måske have en indflydelse på andre folks liv til det bedre med casual, dansk, afslappende motivation. Med mine live motivationsshows, hvor jeg altså udfordrer grænserne for, hvad man tænker måske er muligt. Hvor jeg altså kombinerer motivationstaler med en slags koncerter og rockkoncerter. Jeg vil skubbe til grænserne af, hvad folk tænker en podcast her i Danmark egentlig er. At det ikke bare behøver at være 2 personer, der snakker. At det godt kan være motivationstaler. Og rent faktisk gerne have folk til at lytte til motivationstaler, når de træner, når de løber, når de går sig en tur, på lige fod med musik. Og hvis du ikke for længst har ringet efter din læge og fået ham til at komme efter mig, fordi du synes, jeg lyder mega arrogant og har en anden egotrip-sygdom, så prøv at stille dig selv spørgsmål, imens du ser på mig som eksempel på, hvad det rent faktisk er tilladt at gøre her på kanalen. Det er et trygt sted, det her, hvor vi kan sige, hvad vi gerne vil her i livet, og opnå vores drømme i fællesskab ved at inspirere og motivere hinanden derhen. Hvilket felt vil du gerne være inden for de 10% bedste af? De 10% bedste i Danmark, eller i verden, hvis du tænker stort. Hvis vi nu legede, at du var frygtløs, og at du ikke kunne fejle, og måske vigtigst af alt, at andres meninger ikke betød noget som helst. Drøm stort, tag kontrol, for du har altså et liv. Kom i gang med at blive en af de 10% inden for et hvilken som helst felt, som du har valgt. Også når du føler dig udmattet og træt. For måske er det egentlig guldtippet. Måske er det lidt lige meget med det der med at stå op klokken 5 om morgenen, eller træne dig halvt for daget, eller spise mega sundt, og selvfølgelig kan det hjælpe, og det er godt med en god og sund livsstil. Men hvis vi snakker succes, og vil blive en af de 10% bedste inden for et eller andet felt i livet, så handler det måske bare om at tage kontrol og blive ved med at tage et lille skridt hver eneste dag hen imod dit mål. Også selvom du er træt og udmattet. For mange stopper altså, fordi de er trætte eller udmattet. Eller siger den der kendte sætning: jeg starter i morgen. Jeg orker det ikke. Det er så synd for mig.
De 10% bedste inden for et hvilket som helst felt. Hvad vælger du? Like og abonner. Tusind tak for 800 abonnenter. Kæft hvor er det sygt, at jeg turde at sige det der med, at jeg vil være Danmarks største og bedste motivations-YouTuber. Nå, fuck Jan, det sagde jeg ikke. Skål.